For cirka 10 år siden startede jeg sammen med en række andre forskere inde på Rigshospitalet nogle studier, der havde til formål at undersøge, om stamceller kunne gavne i forbindelse med brystforstørrelse og brystrekonstruktion med ens eget fedt. Det er jo en teknik, der er blevet meget populær, især omkring brystforstørrelse, og som jo har et potentiale til at kunne erstatte brystimplantater hos i hvert fald nogle kvinder. De studier, vi har gennemført inde på Rigshospitalet, er lavet efter alle kunstens regler. De er lavet på den måde, at 10 kvinder har fået sprøjtet fedt ind på begge bryster, ca. 300 ml på hver side, og på den ene af de to sider er der så også sprøjtet stamceller ind. Hvilken side det er, har været blindet for både den, der sprøjtede fedtet ind, og det har også været blindet for de undersøgere, der bagefter skulle kigge på resultaterne. Og derfor er det, man videnskabeligt set opfatter som en meget stærk undersøgelse. Den har vi nu resultatet af, og den viser, kan man sige desværre, at der overhovedet ikke er nogen som helst effekt af at supplere eget fedt med stamceller. Om man så skal gå videre den vej, det er, kan man nok sige tvivlsomt, men det er jo klart, at man kan undersøge, om der er ting, der kunne gøres anderledes. Men set med vores øjne her på Malieklinikken, der mener vi, at der ikke er grund til at bruge så forfærdeligt meget mere krudt på det.